alle sammen, og velkommen til denne video. I dag så vil jeg godt lægge noget neglelak. Ja, jeg har allerede lagt noget for at vise jer neglelak på min tommelfinger og alle andre negle i min pegefinger. Og det har jeg også gjort på min anden. Men så vil jeg så tage min Deep Hand neglepolish. Ja, den her i farven 49. Den vil jeg så bare lægge på min pegefinger. Sådan der. Og på min anden. Og på min anden finger. Sådan der. Så lader jeg det lige tørre. Jeg lige se. Sådan der. Ja. Mens det lige tørrer. Så vil jeg bare lige tage kameraet her og vise, hvad jeg har på at tage i dag. Ja, jeg har den her fine trøje på. Den er sådan lyserød-agtig. Og ja, den er købt i H&M. Og så har jeg mine elskede bukser på, som jeg har vist jer mange gange før. Så ja, nu tror jeg, at det er tørt, så jeg vil lægge andet lag på. Stiller lige og lægger det med en anden. Sådan her. Hej.